Ja, Jon, så fik vi overstået den første lodtrækning her. Hvorfor holder man sådan en lodtrækning? Ja, det jo for at vi for det første skal skape lidt entusiasme rundt starten på Eurovision Song Contest. Vi har rundet nytt år, det kort tid igen, og nu ønsker vi at sætte lidt fokus på det. Og så det jo det at vi ønsker at vise at dette en loddtrekning. Vi trækker faktisk landet, det ikke noe vi bestemmer på bakrommet, og derfor så gjør vi det også som en åpent event, kombinerer det med Host Insignia og laver lidt gøy for København. 37 lande skal være med. Har det været en kamp for at få landene til at være med i år? Eller hvordan har processen været? Ja, det har været tøffere i år. Jeg har brugt veldig mye tid på efteråret til at snakke med broadcastere, rejse til de, sitte ned med de, prøve at finde løsninger. Det et faktum at det ganske vanskelige tider i Europa, specielt i enkelte områder. Og det påvirker selvsagt Eurovision Song Contest. Når det sagt, så tænker jeg, 37 land et veldig bra tal. Vi kan holde to gode semifinaler og en fantastisk finale. Og så håber vi at der flere land som kommer tilbage næste år, men vi veldig godt fornøyd med at have 37 land ombord. Men hele Balkan her jo ikke i år, bortset fra Slovenien, men de traditionelle Balkanlande, er det et tilfælde, at det lige det område, der ikke er med, eller hvordan ser du på det? Det klart, at der har jo også krisen været ganske tøff for enkelte land. Nu har vi jo tre land fra det tidligere Jugoslavia-området med, så sådan set så det bra, men vi savner selvfølgelig en broadcaster som var host broadcaster bare for nogen år siden i 2008, som jo Serbia, som jo veldig synd at de ikke havde muligheden til at komme. Kroatia altid med, de har sagt de kommer tilbage næste år. Så vi håber virkelig at vi får med flere. Vi veldig glad for at Slovenia i sidste øjeblik valgte at komme med. Og vi også veldig selvfølgelig glad for alle andre broadcastere som vi gav en lidt længere deadline, så de skulle få muligheden til at pusle dette sammen og som nå kom med. Så det vi veldig glad for. Nu kan man jo sige at det bliver nogle meget små semifinaler. Kan man sige, der jo ikke, det kræver ikke så meget at komme videre til finalen, kan jeg forstå. Har I tænkt over, at det måske devaluerer lidt semifinalens funktion, når der nu er så få lande med i de semifinaler? Nej, vi synes ikke det. Nu det 15 i den ene og 16 i den andre. 10 af de går til finale. Det synes vi en bra competition. Men det klart, at blir det under 37 broadcastere, hvis vi kommer ned på 34, 33, så må vi jo kanskje retenke hvordan vi skal gjøre Eurovision Song Contest fremover. Men det jobber vi med behind the scenes, og så ser vi på to flotte semifinaler nå, og forhåpentligvis en fantastisk finale. Og her til sidst, Jon, vi jo i København. Ja. Hvordan går forberedelserne? Du sagde jo selv, at DR har været meget sådan innovativ, eller meget nytænkende. Hvordan synes du helt ærligt, at kører det på skinner? Helt ærligt, det et fantastisk team på plads i DR. De har plukket veldig bra folk. De har også folk fra andre steder som de har samlet ind, og nu har de et core team som veldig, veldig bra, virkelig. Det samme gjelder jo København, som har påtaget sig rollen som værtsby, som en stor opgave. Det går veldig bra. Det utfordringer. Det utfordringer med en ny arena. Det et stort arrangement, men de kommer til at greie det veldig bra, og alt går på skinner. Det kan jeg love. Tusind tak, Jon. Held og lykke. Bare hyggeligt.